Godt lederskab kan jo være rigtig mange forskellige ting, fordi det, der er godt lederskab for den ene, er ikke nødvendigvis godt lederskab for den anden. Og det synes jeg jo egentlig rammer det fint ind, fordi det handler jo om, at du som leder skal kunne sætte retning, men også at du skal kunne se, hvad det er, den enkelte medarbejder har brug for i forhold til ledelse. Noget af det, der gør mig allermest glad, det er, når jeg ser, at nogle af medarbejderne de lykkes med nogle af de ting, der er medarbejdere, der lykkes med ting hele tiden. Men måske, hvis man ved, at der er nogle medarbejdere, der har kæmpet og har sat sig et mål og når i mål med det mål. Så den her interesse for menneskerne og ikke bare for medarbejderne, det tror jeg er med til at gøre det.